kommer dykket fra Niklas Lukas på yderlig side af Hukar. Spændende at se her. Han kan bremse Niklas på 5-pladsen der. Så kommer de op og holder han. Han holder på der på Så du, hvor tæt det var? Tæt. Ja. Ylli Lamy i front. Hvad sker der her? Hvad sker der? En der forsøger sig. Lad os se, når de kommer op over bakken. Der vil lade Ylli Lamy køre på tunnel. Hukar. Niklas 4. Så er så er det ikke nemt at være med i den kamp her, for at det er meget ærgerligt for ham. Men Ylli Lamy og Rikke Hukar, når jeg får sagt rigtigt. Og så lad os lige se, når vi kommer ned ad trapperne her. Mursted. Men stærkt finale for Jonathan Ylli Lamy. Ærgerlig afslutning fra Alex Lindekvist. Kommenteringen sætter ham ud af spillet. Ikke nemt at styre sig på det strækkende hjul heller.